Hvad så sammen? I går, der udkom Duffelbaggen. I forgårs, der udkom Sengetøjet. Og i dag, der udkommer Antisemp håndklædet her. Find det på antisemp.dk. Det er et mega lækkert håndklæde, lavet af mikrofiber. Hvilket vil sige, at du kan vaske sand med det, men du kan også vaske din bil med det. Så fucking god kvalt. Mega lækkert. Hop ind på antisemp.dk, og så skaff det i dag. Ses derude. So don't try to play any stupid games, chat. Are you tired of Squid Game? Try Crab Game Live today. Sign up today for a free membership. Holy shit, dude. Andre juicer i chatten, eller er det bare mig? Any excuse? Oh, so oh wild, dude. Hej, kamera. Og kan du join? Der er kode inde på Discorden. Så kan gå ind i koderummet under subrummet. I love battle passes. Man kan spille ud på, dude. Det er faktisk utroligt. Det minder mega meget om, om den der Netflix-serie Squid Game. Det er faktisk sygt mærkeligt, hvordan de sådan næsten har ramt næsten det samme sådan tema på spillet og på Netflix her. Det synes jeg fandme det er sagde mig sjovt. What a coincidence. Utroligt, de lader Netflix ud af spillet. Ja, det synes jeg godt nok også. Anyone please DM in the code. Bitter Beach, hvad fanden er det? Now hold the hat. What's that? Hey, don't feed. Hvad er det, man skal? Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Hvad går det her ud på? Ej, Sofie, jeg må vinde sengetøj. Nice. Jeg er enig. Nej! Joink. Hvad er det går ud på? Mor Wolf kommer til at sove hårdt godt i Antisimp. Hvorfor er vi så mange? Altså, er det fordi, der er en med kronen på? Skal man fange ham? Skruer? Jamen, min skruer, den går opad. Det sidder fast. Ah, I'm stuck still, bro. Nej, fuck. Skal man fange ham med kronen? So bad. Sofie, okay, giv mig lige en chance. Kom igen, når jeg vinder andet simpel. Let's go. I love battle passes. So bad. Du går først. Først! So bad. Oh, yeah. So bad. Did you not know Stunky guys? No. Quack. Bless. Big balls. Oh, shit. Altså, der var det, som blev ramt. Oh! Yes, også, vi nikker det. Hvordan sidder vi med næsten? Jeg kan næsten ikke farme det ned over så mange viewers, vi sidder med. Det giver seriøst ingen fucking mening. Type Pug you in the chat if huge PP. I går 4K viewers på Squid Game Pug Champ. Du var Twitch DK's kongen, mand. Yo, actually Royal Copenhagen user. Lortespil. Nej!
Tak for det, Wizard Man. Tak for det, sub. Men det gentleman, hvis man er sub, der ligger et, en join-kode ind på Discorden. Også må gerne sende kode til folk i Whisper, hvis de ikke lige er blevet signet op på det. Men det er derfor, I skal huske at signe ind på Discorden, og så få linket af Twitch. I må sejt bag K-Trick Crack Game. Holy shit. Synes jeg lige, det er sygt, det der. Kom nu! Kom nu! Jeg tager dem. Smurfing! Du er så heldig. En mere. 6 next is so bad. This new Squid Game makes me rock solid. Hell yeah! I love battle passes. Hey! So bad! Har business med om lidt. Jo, Branko-snakken. Penalties. Blev jeg ramt? Kan man godt dø i det her? Jeg er ikke flyttet. Jeg er flyttet skud. For helvede! Kan man dræbe folk og få flyttet? Er det der plet, er det skud? Den får ikke flere skud. Easy cap. Der var ikke noget døde, var det det? Jeg får overvejet. Run away from the tag players if you're bomb. Jeg kan bare høre folk. So bad. Bare lige gå kaboom. So bad. Mark får 100 gifter for at spille Fortnite. I love Fortnite. That's my favorite game. Go down. No. No. I love Nordpolen. Han spiser ikke træk for under. Det er løgn. Du kan godt lide det over. Good morning China, I now I have ice cream. I like ice cream very much. But Fast and Furious 9 is better than ice cream. Fin killing. RNG, hvad mener du? Så heldig. Ej, du er heldig. Jeg tror det er fordi, hvis du står på en platform, hvor du ikke har andre steder at hoppe hen, så tror jeg, at du har vundet. For jeg tror ikke, den kører i stykker, hvis du ikke har sådan noget valg. Au. Du må lige tage en forholdet. Tag en forholdet. Nej!
Fuck off! Enough! Jeg kan ikke lide det! Okay. Helt lide det. Hvad gør man her? Man ser bare her. Man. Nej. Wow, lucky. Fuck! Jeg er for langt. Åh, Jeg har ikke set det der. Bing chilling. Der er lava nogle gange. Så jeg ikke til jer. Okay, stop! Under alarm! Mamma! Okay! Sorry, see. Fuck, jeg blev bare væk. Det er lige før jeg ramte lave hende. Jeg løber til ham der. Yep. Nej, ikke efter mig, for fanden. Send nogle andre. Under alarm! Nej! Nej, det ved jeg ikke. For ekstra er det 2 måneder. Hvorfor vil jeg lave video med det her? Åh, ja. Squid Game, hehe. Fortnite Pokers. Ja, for noget fucking lorte. Hvorfor har man jo egentlig skud? Det synes jeg fandme RNG, det der. Hold op. Jeg kan ikke engang se dig. Colon D. For helvede! Unfair. Går det godt i lejligheden? Det går dejligt. Vi mangler bare lige nogle møbler i stuen, vi skal spise på. Det kommer vist her i slutningen af måneden. Så skal vi også lige have købt en sofa. Og også lige indrette stuen og så videre. Men sengen eller værelse, det er sådan nogenlunde færdigt. Jeg har midlertidig walk-in-closet lige nu, fordi det er sådan, jeg bare skal have noget sted at have mit tøj og så videre. Så men det er ikke færdigladet endnu. Dream Warzone, Jax, eller på YouTube starter det. Ellers skal Warzone. Der kommer også snart en ny map-update. Jeg tænker bare, at der er næsten ikke nogen grund til at sidde og streame for meget Warzone nu, fordi alligevel om en uge eller to, der kommer et kæmpe map op. Hold op! Kom ind, der kommer et kæmpe map update. Hvad vil du gøre, hva? De vil ikke gøre en skid. De ved ingenting om Bitcoin. Okay. Ingen fanger mig aldrig. Haha, gruppemobning. Not funny. Kom så, kom. Rød. Kommer der bare. Go green.
Grin, grin, what are you doing, grin? Rød og pys. Jeg er farven! Jeg må ja. Ringe, ringe, hvad farve er jeg? Hvad farve er jeg? Det er jo så sgu da se! Blå! Blå! Kom så grøn! Blå! Fuck! Åh, oh, shit, man. Blå, det virste mange hurtigt. Og noget med giveaway? Yes, vi har nok til at der er udløst til en giveaway. I love subs. And battle passes. Og mega godt. I kan sige, hvad I vil, men jeg håber ikke først. Så er det. Hvem? Stop. Nej, ikke slå. Lad være. Stop med stå. Okay, vi stopper. Sportsmanship. Farmy Jacks. Er der en, der tager den? Okay, fine. Go. Ew. Fanden har Møller der, mand. Fuck af med dig, Møller. Så en af pladsene skal gøre det. Møller, lad være med at være aggressiv. Jeg lukker lige til i gang. Fuck, jeg blev skubbet hårdt der, mand. De dør alligevel alle sammen. Der er ikke nogen, der tør. So bad. No, Mila. Hey. Push him, chat. Du, det var gavi. Hvad? Vi bare alle sammen har bil. Kan vi ikke lade være med at skuffe? Fuck, nej. Jeg er glad. Hop. Du må sgu da se, hvilken en du skal hoppe over på. Fuck, den miss free window der. Det er pækkas! Så har man bare lige nede i. Mikael Lund. Hej hej. Fuck, det er dumt. Åh, ja. Farming med pækka. Leonardo. I have stick. I have stick my dick into something. Pæn op i røven, mand. Pæn op i røven. Fuck af. Hvem der var? Det kunne du ikke. Udenomse. What the fuck? For der er så mange, der er pinde. Ja. Fuck. Er det jo umuligt, når der er så mange? Nej, hvordan? Oh, han er pisse til 50 kurs, men fucking crap game. Bro, what you mean? A real individual played this game. I love Squid Game. Ja, nu er det her. Nej, ikke skub. Det var ham den anden, der var dum.
kast, mand. Oh. Nej. Ikke skub, Jack. Lad nu være med at skub, du er. Det er så simpelthen så dårlig stil, det der. Ikke skub. Teknisk set må man gerne skub. Nå, hvad skal man have? Er det bare tag? I love battle passes. Kan man hoppe på den her? Ja, ja. Kom nu, fucking boostet, kom nu. Stop. Må du join? Ja, substik join. Nej. Okay, fint. Stop. Vi er færdige! Nu! Hvad, du er ikke færdig, hva'? Kom! Så kom! Hvad er det, tænker jeg mig? Nævnt. Just a little push. Uh-oh. En vild jacks, jeg sørger. Hvad er du fucking mig? Nej. No more Fortnite. Hvad det endelig betyder, så man er en drengerøv. Hvad fuck? Jamen... Jeg dør af det her. Jeg når det ikke. Var ikke mig, der fik den? Nå. Yes. Dårlig game mode. Fortnite. Det var så sjovt nok at spille Fortnite engang og se, hvor mange frames vi kører. Apropos mega episk spil. Jeg kunne ikke. I love battle passes. Fucking fuck af, Jonas. Ej! Det er fint, at jeg skal lige ud og tisse.